Hej. Vi bliver tit spurgt om, hvor mange kilo vores tøjstativ kan holde til, og det er der som udgangspunkt to svar på. Der er et svar til de væghængende tøjstativer, og så er der et svar til de fritstående tøjstativer. Hvis vi kigger over på vores tøjstativer på væg, så afhænger det meget af lige netop din type væg. Så har du en gipsvæg, et lags gipsvæg for eksempel, så kan den holde til næsten ingenting, og så vil vi til hver tid råde dig til at vælge et fritstående, eller som minimum et af de vægmonterede med støtter ned til jorden. Har du en murstensvæg eller en betonvæg, jamen så er der absolut ingen begrænsninger. Så kan de holde til jamen, flere hundrede kilo. Kigger vi på det fritstående, så er de jo lavet ud af stærk stål, så de kan holde til virkelig, virkelig meget. Og når vi siger virkelig meget, så mener vi rigtig meget. De kan holde til virkelig meget. Mohammed? Ja? Hvordan går det? Det går fint. Ja, perfekt.